fortæl mig, at vi skulle se filmen. Jeg vil da også se den. Den er lige færdig. Forestillingen er forbi. Så må vi spole den tilbage. Mor! Onkel Max, vi skal se filmen. Nej. Jeg tager ekstra guf med. Hey, har I tænkt jer at se filmen? Historier, der er gode, er værd at fortælle 2 gange. Hvad i? Undskyld mig. Undskyld. Flyt jer så. Hvad er det for en flok? Hey, sæt dig ned foran. Pas dig på! Au! Okay, Marker, du vinder. Så du har ikke noget imod det? Hakuna Matata. Timon? Jeg har det altså stadig ikke så godt med store mængder.